Vi er i dag taget til Rosenborg Slot, som ligger placeret her centralt i Kongens Have. Det er blevet opført af Christian 4. fra 1606 til 1607. Så kom med, nu vil vi se nærmere på det. Rosenborg Slot blev oprindeligt bygget med den funktion af, at det skulle være et lysthus, men i dag bliver det brugt som kulturhistorisk museum. Det blev bygget i hollandsk renæssancestil, fordi det var det, der var moderne på det tidspunkt. Rosenborg Slot er som sagt opført i hollandsk renæssancestil, og det kan man se ved det meget brug af kobber, som nu er oxideret til fået den her grønlige farve. Der er også blevet gjort brug af andre metaller, som også er klassisk for perioden. Hollandsk renæssancestil udskiller sig fra den italienske, da den er mere detaljeret. I 1606 der opkøbte Christian 4. et græsareal her i København, hvor han plantede nogle blade, der fik de her geometriske renæssanceformer, som vi kan se her, og i dag kender vi det som Kongens Have og Rosenborg Slot. Nu går vi ned i skattekammeret. Her kan man se nogle skulpturer for renæssancen, som originalt stod i porthuset her på Rosenborg Slot. Og her kan man også se, at man prøver at vende lidt tilbage til antikken, fordi renæssancen også betyder genfødsel, og i det her tilfælde er antikken. Her kan man også se de geometriske former, som er kendt i renæssancen. Tak fordi I så med. Vi håber, at I blev klogere på Rosenborg Slot og renæssancen. Det gjorde vi i hvert fald.